skal vi åbne den her fantastiske, dejlige store pakke, som er en masse dejlige ting. Ikke kun til mig, men også til nogle andre tilfældige personer. Men jeg har ikke min kniv med. Osten. Stadig ikke. Prøv. Den er styrt den pakke her. Det var jeg lidt. Så er det pakket ud, og der har vi blandt andet et sæt M4 lommer, ikke noget specielt der. Der har vi en speedloader, som jeg sådan set kun skal have til gas blå væk magasiner. Jamen det senere. Så har vi et angle foregrip her. Så har vi 2 lodrette greb, både til M-lock og til almindelig greb. Og så har vi et sæt briller her, som du kan montere direkte til hjelmen. Og det er hovedgrunden til, at jeg købte dem. Det der. Det monterer jeg direkte til hjelmen. Og så har vi nogle rail slots til geværet her. Og det var simpelthen det. Ekstra udstyr. Så nu går vi videre til våben. Og selvfølgelig den sædvanlige manual, som man altid får med, som er stort set ubrugelig. Det er klar. Det bliver sgu. Cool. Har vi et. Den er fandme svært for. Et US Palm Mag kopi noget iCap, som man altid får med. Så har vi selvfølgelig et bitte batteri, som vist skulle være 9-6 volt batteri. En lorte lader, som jeg kommer til at smide ud. Og så har vi nogle små kugler. Jeg kan se, der er faktisk nogle her. Okay, det var sådan et lille værktøj. Så kan lave en giveaway på de små kugler. God idé. Tak kameramand. Så har vi selve sviner hernede, som er mindst lige så svært for. Jeg må bare tage helt skub. Tada! Så har vi lige en bitte Syma AK her. Rigtig fræk satan her. Den kommer der også en bitte video af senere. Det er dejligt det med den. Jeg kan se, der følger der også en lille fjeder med her. Det må være til, det er til at, hvis man er til at skyde med den indendørs. Så har man den. Så har vi en rensepind. Så. Der har vi. Se. Det er lang tid siden jeg har haft en AK. Okay, lad være med mig. Sådan der. Der har vi så den nye våben på kanalen. Hallo. Det kan man ikke. Så den har sådan en lille. Den drejer rundt. Det er det, den ud. Så det var det. Ses.